den vestlige nytår- og julefest. Så er der noget andet, som er betegnende for den kurdiske fest. Det er de kurdiske farver, den kurdiske blomst, grøn og hvid og rød. Den kurdiske blomst, der symboliserer, og det er jo en blomst, der vokser overalt i Kurdistan, og i sit spæde vorden her i forårstid, og med de nye politiske kræfter, der er i Kurdistan, der symboliserer blomstens grønne blade demokratiet, som er ved at blive styrket i de kurdiske områder. Og de hvide i blomsten, det symboliserer ytringsfrihed, renheden og ytringsfriheden. Og så det røde, det varme menneskerettighed. Det er de tre kurdiske farver, tre kurdiske symboler, som er meget vigtige at kæmpe for i alle de områder, hvor kurderne er. Og det gør de, det ved jeg i hvert fald. For eksempel er der kommunevalg i Tyrkiet om et par uger, og der er vi nogle stykker, der rejser ned for at se, at det går rigtigt til, og at kurderne ikke bliver snydt af nogen, der påstår, at de er demokrater, men altså alligevel ikke kan finde ud af at overholde demokratiets spilleregler. Så det skal I også være opmærksom på, at der er valg til kommunevalget i Tyrkiet. Jeg ved ikke, om de herboende kurder fra Tyrkiet, om de har stemmeret, men det ville være fint, hvis de havde det. Det er sådan, at vores program i dag vil være, der vil ikke være nogen taler, der vil kun være sådan nogle korte hilsninger, som dem, jeg kommer med her, som en del af, jeg skulle sige, at de, der står for arrangementet, det er Fokus A, som er den kurdiske danske studenter- og akademikerforening i Danmark, og så DKAF, som er den kurdisk-danske arbejdsgiverforening, og så Kurdisk Forum, som er en dansk-kurdisk humanitær organisation. Det er dem, der står for indbydelsen i dag til festlighederne med meget venlige samarbejde med Københavns borgere.
gerne samle alle sammen, og vi vil gerne give en stemme her i Danmark, hvor vi påberåber os en enhed blandt kurderne. Det er lige meget, hvem du er, det er lige meget, hvor du er. Selv her i dag, jeg synes i dag er et rigtig godt eksempel på det. Der er folk fra alle 4, hvis ikke flere, det er